Madison, come again, come again. Come again, Michael. Come at him! Schei, Nummer 3! Adem! Hilfe und Abwehr! Eigentlich, Mann! Hier, bitte! Komm, Hamme! Komm, Hamme! Komm, du Zähler, mal zusammen! Yes. Gut. Yes. Yeah. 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 Defend me fucking Herr Miguel. Klasse. Klasse. Ja, ja. Dann lige hoppen, dann lige hoppen. Ruder, ruder. Susanne, kan det være med? Ah, der fisk. Det er okay, Amel. Så lige, giv lige hånd, Amel. Han er god nok. Godt, dreng. Spil af, Amel! Hold dig ud af sejt. Mohammed, det er dejligt! Du godt at se, du er kommet igen. Jeg er ikke to ved jorden. Jo, det er jeg seks. Jeg lavede to ved jorden første. Jeg er ikke to over. Det er derfor, det er seks. Et træk. Skyd ham, Mal. Skyd dig ind. Ej, rolig, Mal. Rolig. På tværs. På tværs. Ej, skyd dog. Ej, den skal bare holde. Ej. Amel. Det er